Hvor mange år er hun? 60? Nej. Hvor mange tror I? 50? Nej. 70? Nej. 57? 66? Kan du få 65? Hvad bliver I enige om? Hvor mange år bliver hun? 65. Ja. 65. Hun bliver 50 år. 60 år. Hjælper gamle mennesker. Fodbold. Og pensionist. Hun arbejder på et plejehjem. Nå ja, det var det. Hun arbejder på et plejehjem. Ja. Hun spiser rugbrød til håndbold. Ikke, det tror jeg måske er kaffe. Nej, hun hader kaffe. Nej. Gør hun ikke? Mælk, kaffe og te. Ikke te. Ja, Mælk. Kaffe. Altså, det ved jeg ikke, men det tror jeg. Spise. Godt i sild. Det kan man måske også godt lide. Kartofler med brun sovs og persille. Ja. Stegte med persillesauce, kartofler. Og hun kan lide lakrids. Til dessert. Jeg kan godt lide at spise is og kage og muffins. Godt i sild. Jeg regner med sådan brune kartofler Med brun sovs. Vi spiser rugbrød og vi spiser, og så leger vi lidt og sådan. Ja, vi har været i kirke med farmor og farfar på et tidspunkt. Det tror jeg ikke, vi har. Vi leger i gildesag og spiller fodbold. Ja, og spiller fodbold. Fodbold. Og så går vi meget ned til søen også. Ja. Og vi er over ved Enkærlen. Ja. Vi har været ude ved skovsnogen Ja. nogle gange. Og kravle på den. Ja. Vi har hygget os i sofaen og set en film måske. Ja. Ikke sådan mamma. Jeg har spillet golf. Golf, ja. Golf, jeg har også spillet med. Det er faktisk sjovt, når vi skal være til det der, jeg ved ikke om det hedder lille juleaften hjemme hos hende, eller hvad det hedder. Så Ja, det, så det er hyggeligt, det er sjovt. så vinder vi altid manden i gaven. Ja, og så får vi nærmest hver år sådan en æggebakke med sådan et stort chokoladejulemand. Det er sjovt. Ja. Meget sjovt. Ligesom vi danser rundt om juletræet. Og vi får gaver, Ja, men det er bare ikke den helt præcis. Nej, det er måske 21, tror jeg. Frisør. Så nævner han frisørkasse og frisørsæk, og så leger, og så lidt fjernsyn. Så lavede vi ikke mere. Vi lader skibet lidt med. Vi spiller også nogle gange bob. Ja. Ja. Bob. Vi har det bare sjovt. At hygge sig. Ja. Gaver. Blomster. Hendes børnebørn kommer på besøg. Ja. Og Hun kan lide lakrids. pas os. Hygge sig med os. Ja. Hun kan godt lide at bage. Hvis vi giver hende gaver. Ja, og når Måske, vi kommer tror på jeg. besøg. Bare sådan lige overrasket.
godt lide at lege med os. Det tror jeg faktisk godt, hun kan lide. Og hun kan lide lakrids. Ja. Jeg tror ikke, hun dyrker sport. Det ved jeg ikke. Hun kan i hvert fald ikke lide at spise. Hun kan i hvert fald ikke lide at spise. Spise græs. Nej. Men jeg løber hen til mig. Jeg tror ikke lige, hun bliver sur og ked af det så meget. Jeg har ikke sådan rigtig set, at hun bliver sur og ked af det. Det ved jeg ikke. Jeg tror ikke engang, hun synger. Hun synger hende før. Nu kan landet til og travlheden dæmpes og hjemme. Så aftens musik, hvad må det kære Gud, må det alene, og den der nu slider sig træt på fabrik. Hun synger ikke. Hun synger aldrig mange af dem. Vi har ikke hørt hende synge før. Hun synger nogle gange alle gode gaver, de kommer og render. Godt i sild. Vi har det bare sjovt. Fodbold. Jeg vil sige, tillykke med fødselsdagen, og jeg glæder os til at komme. Og hun kan lide lakrids. Tillykke med de 60 år. Ja. Og håber, at du får en dejlig dag. Ja. Og nogle gode gaver. Så er der ikke lige mere.